Jeg hedder Irene From, og jeg er smykkekunstner og forfatter. Ja. Jeg er egentlig også frisør, men det er mange år siden. Mange år siden? Mange år siden, ja. Ja, hvorfor er du stoppet som frisør? Jeg var ude for en rideulykke i 1991, og så måtte jeg sælge min frisørsalon, jeg havde inde i København. For jeg brækkede ryggen og nakken og sådan noget. Men så begyndte jeg at lave smykker, da jeg var til genoptræning. Ja. Så var jeg ved at blive sindssyg af at lave ingenting. Ja. Bare være syg. Så begyndte jeg, i stedet for at sidde og lege med sådan en bold og få fingerkræfter, så begyndte jeg at tænke, jeg må da kunne bruge mine fingre til noget. Ja. Jeg var sådan lidt halvsidelammet, men så begyndte jeg at lave smykker. Ja. Sådan noget vikingestrik. Hvornår var det? Det var i 1991. 91? I 91, ja. Der var jeg 30 år gammel, ja. Så det er rigtig mange år siden? Det er rigtig mange år siden, ja. Men så begyndte jeg så småt at lave smykker. Og så var jeg så heldig at lave en artikel, altså fik jeg det meget bedre, meget hurtigt. Altså når man laver noget, man godt kan lide at lave, så får man det bedre. Ja. Så bliver man glad, og når man er glad, så orker man mere. Ja. Og så var jeg så heldig at lave nogle artikler i et blad, et hobbyblad. Og så blev jeg kontaktet af Aschehoug, et dansk forlag, og spurgte, om jeg ikke ville prøve at lave en bog om smykker. Så det gjorde jeg. Jeg har lavet 10 bøger nu. Sådan? Ja. Og sælger du på markedet? Ja, altså jeg sælger, altså nu er de jo gamle, mine bøger, ikke? Men de kan stadigvæk lånes på biblioteket. Og hvis man leder efter dem, så hedder jeg også Petersen til efternavn. Ja. Og så var jeg så heldig, at de blev oversat til engelsk og til svensk og norsk og sådan noget. Sådan? Ja. Så jeg laver mange smykkekurser. Ja. Ved siden af, jeg laver her på Møn? Ja, altså her i området er det i Kalvehave lige nu. Ja. Og jeg har faktisk, nu kan I ikke se det, men jeg har en meget lille butik her. Ja. Jeg har faktisk haft kursus herinde. Har du det? Ja, men jeg kunne ikke være her. Altså kursisterne synes, det var skønt. Jeg havde 4 på kursus her. Ja. At de kunne næsten få lov at få mig helt for dem selv. Ikke? Men jeg synes, der var for lidt plads. Der er for lidt plads. Ja. Så jeg lejer den gule stald over i Kalvehave. Sådan et kulturhus, vi har. og så holder jeg noget op i Hillerød. Så lige nu er jeg 2 steder med mine kurser. Udover kurser, hvad er det, du tilbyder i din forretning? Ja, jeg laver håndlavede smykker, som er lavet helt fra bunden af, og jeg arbejder kun i rigtig sølv og i rigtig guld, og også i forgyldt sølv, men jeg har ikke nogen sådan uægte sten og perler. Nej. Og så har jeg mange meget lækre perler, fordi jeg er meget sart med, hvordan de der perler skal være. Og det er jo, selvom de bliver dyrket i dag, så er det jo ægte ferskvandsperler, ikke? I min webshop, der har jeg jo også en masse færdige smykker liggende. Og her inde i butikken, så kan man komme og sige, jeg vil gerne have den perle ørering, og så skal der laves noget til og sådan noget. Du er også designer. Hvordan har din design udviklet sig gennem årene? Jeg er jo dansker i hjertet, og med det mener jeg er jo også viking. Jeg har også været meget på vikingmarkedet og sådan noget, så jeg elsker de der helt rene ting. Helt rene ting? Helt rene ting, Når du siger helt rene, er det helt ægte, mener du? Ja, og så er der ikke så mange kromelyrer på og sådan noget. Altså det skal helst være sådan, så man kan se det blanke sølv, og man kan se guldet og sådan. Og så alligevel, så sniger der jo sådan lidt pynt ind imellem, ikke? Og det vil sige, det du snakker om, er det der hedder vikingstrikteknik? Ja, det kan det godt være. Ja. Hvorfor har du valgt denne teknik? Jamen, det var fordi dengang jeg kom til skade, så fandt jeg ud af, at jeg kunne ikke mærke min hånd, men jeg kunne godt bruge en tang. Ja. Og så kunne jeg ligge ned og lave det der vikingstrik. Så derfor altså hvis man går på Nationalmuseet eller andre museer i hele Europa, så kan man se de der kæder ligge. Og jeg var simpelthen så heldig, at fordi jeg var ved at skrive en bog, så fik jeg lov til at komme ret tæt på de der smykker der. Så jeg kunne se, hvordan de var lavet. Ja. Du sagde eller skrevet, at der er mening og betydning i dine smykker. Ja. Kan du uddybe det? Ja, altså det er hvis man tager udgangspunkt i, at alle mennesker er, som de skal være, når de bliver født. Så plukker vi jo en masse ting op undervejs. Fordi vores forældre og alle vores kære siger, nu skal du passe på dit og dut og dat.
så kan man så sige, altså i min overbevisning, der kan man bruge sten og krystaller, og den viden, som de har, fordi de har ligget inde i, altså de er fra urhavet og sådan nogle ting, ikke? Ja. Og så kan man styrke de der ting, man gerne vil være bedre til, eller få lidt hjælp til at blive bedre til. Det er ikke sådan, at hvis nu man har brækket lårbenet, altså bare fordi man holder en rosa kvart, så skal det nok alt gå godt. Sådan mener jeg ikke, det er. Nej. Men man kan godt sådan få lidt hjælp og få lidt, hvis man selv har troen på, at det her, det skal nok blive godt. Ja. Så skal det hjælpe lidt i det. Eller? Hvad betyder din intuition og din energi for dig, når du arbejder med smykker? Ja, men det betyder det hele. Fordi altså, jeg ved jo aldrig, nogle gange lige, altså i dag sidder jeg faktisk og arbejder med et armbånd, der er bestilt til en, ikke? Og så er det jo givet lidt på forhånd, fordi hun vil gerne have de og de ting. Men hvis jeg nu sådan fornemmer, at det passer ikke lige helt til hende, så kunne jeg jo godt finde på at sige, jeg tror, vi skulle lave det sådan og sådan, ikke? Ja. Og ellers når jeg sidder og arbejder, så tænker jeg tit, men den der skal have denne her fingerring, har brug for det og det. Og så kommer det ligesom til mig, hvad det er, jeg skal putte i. Jo. Kan du beskrive, hvordan foregår processen, når du starter med et stykke smykker? Ja. Lever du inspireret af noget? Bruger du din fantasi? Ja, så jeg bliver jo meget inspireret af verden omkring mig. Når jeg går en tur nede ved vandet her, altså her på Møen er der jo så smuk natur, så får man ligesom renset ud i alt det, der ellers er i hovedet, ikke? Så kan man gå helt frisk til værkstedet, og så tænker man, nu kommer så er det sådan, det skal være, ikke? Ja. Så jeg er ikke sådan en, der sidder og tegner i millimeter og sådan noget. Det er også derfor, jeg helst ikke laver masseproduktion, for jeg er bedst til at lave en af gangen, og jeg er lidt på den, hvis der kommer en, der siger, at jeg skal have sådan en fingerring, som min veninde har, og den skal være magen til. Ja. Det er jeg ikke så god til. Jeg tænker, betyder det, at din design er unik? Ja, altså det vil det jo være, fordi det er håndlavet, ikke? Altså hvis jeg laver en fingerring, hvor jeg er rigtig glad for de gamle teknikker. Ja. Altså jeg bruger nogle væveteknikker i sølv, som man har brugt i vikingetiden. Ja. Og jeg er vild med det. Altså. Irene, hvad betyder vikingstid for dig? Ja, altså vikingetiden, det er jo noget, altså man siger jo, at vikingetiden, den ophørte omkring 899 og det omkring, ikke? Yeah. Og begrebet vikingetid, det er jo noget, man siger, man har opfundet i sådan omkring 1864, fordi der havde man brug for, at danskerne skulle være stærke. Yeah. Men altså vikingetiden, den er jo et begreb i hele Europa. Yeah. Altså Finland, Island og altså og så langt sydpå, altså og i Rusland og sådan noget. Altså det er jo meget udbredt den tid der. Og de smykker der er, altså det vi laver i dag, det kunne de jo også lave dengang. Kunne de det? Ja, det kunne de. De havde måske ikke så forfinet værktøj, men det er meget sirlige smykker, der ligger på museerne, man kan se. Ja. Er du imponeret over vikingstid? Ja, det er jeg. Ja, jeg synes det er, fordi de bruger materialet sådan, altså de bruger, man kan se, hvad det er lavet af. Ja. Når du arbejder med et stykke smykke, eller når du underviser, tænker du på en bestemt målgruppe? Nej. Du er åben over for det? Jeg er åben over for det hele, ja. Hvilken virkning har projektet på vores lokalsamfund her i regionen eller i området? Jeg håber jo, altså nu har jeg haft, det her firma har jeg haft i rigtig mange år, og jeg har haft butikker i København og i Hillerød, og jeg håber jo ved det, jeg er kommet til Møn, så har jeg, altså så kan jeg tilføre lidt, fordi jeg tror ikke, de har mødt sådan en som mig før hernede. Nej. så jeg synes, jeg har mange kursister, der kommer fra København og herned. Og også kunder, fordi nu er jeg kommet herned, og så vil de gerne ned og møde mig igen og sådan, så der er jeg så heldig. Men jeg har så også været heldig, at der kommer nogle mønboere og her fra Sydsjælland og skal over og se, hvad jeg er for en starut, ikke? Og jeg håber da, at jeg kan bibringe med noget, at de ikke er, altså, jeg er jo ikke bange for at møde nye mennesker. Og jeg tror, når jeg har den indstilling, så er det også det, jeg bliver mødt med. Ja. Hvis en gruppe unge mennesker her fra området banker på din dør og spørger dig, Irene, vi vil gerne lære det her,
Hvad vil du sige til dem? Jamen, det vil jeg da bare sige, hvor skal vi være henne? Ja? Ja. Så vil du hjælpe dem? Og det vil jeg, ja. Så du er villig til at videregive din know-how til de andre, især de unge? Jeg synes, man får så meget tilbage, når man giver noget. Vi snakker meget om bæredygtighed i vores samfund. Tager du bæredygtighed i betragtning, når du arbejder med smykker? Ja, altså man kan så sige, de sten og krystaller, jeg bruger, de har jo været mere ude at rejse, end jeg har. Ikke? Ja. Fordi de bliver brudt i et stenbrud et eller andet sted, måske i Sydamerika. Ja. Så bliver de poleret lidt råt, så bliver de sendt til Indien. Så bliver de sendt til Kina som regel, for at blive færdigpoleret. Og så bliver de sat til salg på markedet. Ikke? Så der er jo noget transport, men jeg synes, altså også når mine smykkeæsker og mit pap og mit papir og i det hele taget er genbrugsmaterialer. Sølv og guld kan man jo også godt prøve at begrænse, at det ikke er udvundet, men altså det er rigtig svært at gennemskue. Yeah. Altså man kan have intentionen, når man køber ind, og så gå efter det. Ja. Så. Jeg tænker, prøver du at sende et budskab eller fortælle en historie gennem dine smykker? Ja, det synes jeg jo selv, jeg gør. Så er det jo et spørgsmål om den, der modtager forstår det eller men det skal jo heller ikke være min historie. Det skal jo være den, som kommer og siger, altså den her specielle perle, altså alle perler er jo unika perler, ikke? Fordi selvom de er dyrket, så er der ikke to, der er helt ens. Ja. Så jeg håber, altså i min tankegang, så er det sådan, at det den person, der får det i gave, eller kommer ind selv og vælger, de siger, den her, den taler lige til mig. Og så er mit mål nået. Ja. Hvad vil du opnå på længere sigt med din butik her? Den her nye butik, jeg har her, tænker du? Ja, men altså i virkeligheden, så havde jeg pensioneret mig selv. Jeg mistede min mand for nogle år siden, og så tænkte jeg, nu skal jeg bare ikke arbejde mere. Og så beholdt jeg min netbutik. Men jeg er sådan en, der gerne vil møde folk. Ikke? Jeg får meget igen, når jeg møder folk. Altså, min verden duede ikke til bare at sidde hjemme på mit værksted. Nej. Når telefonen så ringede, så var det jo lige før, at de sagde, nej Irene, nu er jeg nødt til at løbe. Yeah. Fordi jeg har det bedst med at være ude og møde nogle mennesker, og jeg får meget energi fra andre mennesker. Ja. Hvad nyder du mest i dit arbejde her? Jeg synes hver dag er rigtig rart. Dels er jeg meget taknemmelig. Jeg er faktisk ikke meget taknemmelig menneske, fordi når man har været ude for sådan en voldsom ulykke, som jeg har, da jeg brækkede ryggen og kom meget alvorligt til skade, så bliver man lidt glad, når det går den rigtige vej, og når man kan gå igen, og man kan tale igen og sådan, ikke? Så jeg er faktisk meget taknemmelig for, at jeg kan sidde ned og lave noget i dag, som giver mening for nogle andre også andet end mig. Irene, har du et samarbejde med andre virksomheder eller samarbejdspartnere? Ikke lige nu. Altså, det har jeg ikke. Jeg har, da jeg havde butikker i København og i Hillerød, i København, der havde jeg rigtig mange der havde jeg mange virksomheder, som jeg samarbejdede med. Men hernede har jeg ikke. Altså, jeg har været hernede siden marts. Ja. Når du kigger så generelt på markedet, der er masser af de der smykker og faux-bijoux, noget der er lavet. De fleste er lavet i Kina og Taiwan og sådan noget. Hvad synes du om sådan nogle produkter, når du sammenligner dem med din egen? Altså som udgangspunkt, ikke, så må man jo sige, har man et firma, så tænker jeg, at man gerne vil sælge nogle gode produkter. Og jeg skal ikke gøre mig til dommer om det er godt eller ej. Altså jeg vil bare sige, der må ikke være noget i, der er giftigt. Vel? Altså jeg synes, der skulle være meget mere kontrol med, at de ting, det bliver produceret, altså når man får det lavet ude i den store verden. Yeah. Altså når man handler med smykker i Danmark og handler med guld og sølv, så skal man have sådan et registreret navnestempel for eksempel. Og det betyder, at ædelmetalkontrollen kan komme 1 til 2 gange, eller lige så tosset de vil om året, og sige, jeg vil gerne lige låne den der fingerring, vi skal lige tjekke, om sølvet er det er, eller guldet er det er. Yeah. Sådan nogle ting, sådan nogle krav er der ikke, hvis man sælger uægte smykker. Ja. Og det synes jeg er forkert. Men hvad andre folk gør, det må de om. Det må de selv om. Ja, så hvis folk
kan falde i svime over et eller andet tingetangen fra Kina eller Taiwan, så må det jo være dem. Hvis det ikke gør dem glade, så må det være sådan. Så må det være sådan. Ja, altså, ja. Det er ikke dit ansvar. Nej, det er ikke mit ansvar. Vi er meget forskellige som mennesker. Ja, og så præcis. Ikke? Altså, og jeg tænker sådan lidt, altså hvis det kan gøre folk glade, så gerne for mig. Ja. Nu har vi talt om Kina og Taiwan og forskellige steder i verden. Mener du, at globalisering, teknologi og moderne samfund har skabt nogle bedre rammer for vores fællesskab som mennesker? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det tror du ikke? Nej, jeg tror, at man, altså i vores del af verden, der er der rigtig meget, der handler om pris. Om pris. Og så er det prisen, der afgør, hvor man vil købe tingene henne. Ikke? Mm. Hvordan ligger dine priser i forhold til markedet? Jeg synes, jeg er rørende billig. Er du det? I forhold er det med vilje? Eller? Ja, det er lidt med vilje. Altså, jeg har jo haft butik inde i Kompagnistræde til 32.000 i husleje og mange ansatte og sådan noget. Der vil jeg sige, der var mine priser nok gange 3, ikke? Men nu skal jeg bare være mig. Og jeg vil selvfølgelig gerne leve af det, men jeg behøver ikke nogen Ferrari. Jeg har en gammel Opel. Det er jeg så glad for. Ja. Altså, ja. Hvad er det, der inspirerer dig i livet? Udover natur og materialer og sten og krystaller. Jeg bliver meget inspireret af at have det godt. Altså, jeg bliver inspireret til at få det endnu bedre ved at gøre meget mere af det, som jeg får det godt af at lave. Ikke? Altså, jeg vil sige, jeg bliver inspireret, når jeg møder nye mennesker. Og, hvad er det, der gør dig glad i livet? Det gør mig glad i livet, at jeg har råd til mad hver dag, og jeg kan gå, og jeg kan tale, og jeg kan se. Og du kan se? Ja, jeg kan se, ja. Fordi så længe jeg kan se, så kan jeg lave smykker. Ja. Hvis du skal nævne 3 grundlæggende værdier, som du holder helt fast i, hvilke er disse? Altså, jeg ved ikke, om man kan sige, at det er en værdi, men altså taknemmelighed, det betyder meget for mig. Altså. Jeg synes, taknemmelighed er en kæmpe stor værdi. Fordi det er det, mange af os mangler. Vi brokker os hele tiden over tingene, og vi glemmer, hvad er det, vi har. Hvor er vi hen i verden. Så. Altså, jeg bliver jo taknemmelig for, at der er nogen, der gider komme. Altså, jeg er ikke nem at finde. Jeg ligger inde i en gård, og alligevel har jeg travlt næsten hver dag. Ikke? Altså, det er da dejligt. Det er jeg taknemmelig for. Irene, hvis du får en mulighed til at starte forfra igen, er der ting, du ønsker at lave om på i dit liv? Altså, jeg vil sige, at jeg elskede at være frisør. Og ved du hvad, dengang, jeg var 19 år, da jeg startede min frisørsalon, og jeg havde den i næsten 10 år. Ikke? Og det er noget af det, jeg sådan... altså, så vil jeg aldrig tage ud og ride. Vel? Jeg ved ikke, om jeg så var kommet til skade på en anden måde. Fordi universet måske siger, nej, Irene, nu skal du skifte spor. Men... er du et spirituelt menneske? Ja, det synes jeg, ja. Mediterer du? Ja, det gør jeg også. Tror du på noget bestemt? Jeg tror på universet. Og energi. Og energi, ja. Der bliver formidlet. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Jeg kan også godt finde på at gå i kirke, altså, og jeg finder meget ro. Altså, jeg kan godt være, til trods for at jeg snakker så meget, så kan jeg godt være stille sammen med andre. Altså, jeg behøver jo ikke sige noget hele tiden. Nej. Det er ikke sikkert, at mine børn er enige i det. Men, Irene, der er en del kvinder her omkring dig i vores lokalsamfund, som ikke tør eller ikke har fundet vejen frem. Hvis du selv skal inspirere dem, hvad vil dit budskab være? Altså, man skal have sit fundament i orden. Altså, hvis man er alene, så skal man turde gøre det. Og det er ikke nødvendigvis noget, der skal koste mange penge. Nej. Altså, det er jo... Altså, det at være stærk, det kommer indenfra. Ja. Altså, og den der energi til at ture. Ja. Altså, det kan jo ikke nytte noget, at jeg tager 10 eller 2 kvinder i hver, eller en i hver hånd, og siger, kom, nu skal jeg vise jer vejen. Det vil ikke være godt. Det skal være dem selv, der tør. Ja. Altså, man kan godt sige, prøv lige at se på mig, jeg klarer mig så fint, ikke? Altså, men, og inspirere på den måde. Men i bund og grund, så skal man som menneske selv gå vejen.